omgivelser. Når vi hader, så væmmes vi. Og hvor andre mennesker fordømmer, der kan vi vise en medfølelse for det værste afskum. Og hvor andre bliver medfølende, der kan vi overraskes over den kynisme, vi er i besiddelse af. Højt begæret er ofte sådan meget karikeret, sort-hvide, og vi kan da godt tilgive til dels, men vi glemmer aldrig. Når en højt begæret bliver trist, så bliver man virkelig trist. Himlen er ikke blot mørk, den er kulsort. Og det kræver virkelig en ihærdig indsats at få vedkommende til at gå mod lyset og argumentere for, at det ikke er et modkørende tog, men at der er faktisk lys for enden af tunnelen. Hvor ofte har jeg ikke modtaget en sms fra en forældre, der har skrevet, at nu har de ødelagt julen, eller ødelagt en fødselsdag, eller en anden mærkedag, fordi der lige manglede en lille bitte detalje. Og alt kan være ligegyldigt, for det hele er bare ødelagt ved en lille bitte detalje. Gemme sig bag andre. De vil gerne. De kan bare ikke. Det er ikke fordi de ikke vil. De kan bare ikke. Når en højt begavet får en idé, så kommer der tankepres. Der kommer talepres. Og en idé bliver pludselig til mange. Og idéerne, de skal stilles i kø og systemer. Og det er næsten ikke til at bære, når ens omgivelser ikke gribes af samme entusiasme. Et eksempel, det kan være, når min husbund han får en tanke. Og det er blot en tanke. Og så begår han den her eklatante fejl og indviger mig i tanken. Så overraskes han, når han kommer hjem, og ser storleverancen, den står allerede i gårdhaven. For når han har tænkt noget, så har jeg jo handlet ind. Og så har jeg sørget for, at det hele det er realiseret. Også selvom det måske blot var en løs tanke, der ikke nødvendigvis skulle realiseres. Og når en højt begavet bliver bange, så er det, fordi vi vitterligt kan se alt. Ja, alt, hvad der overhovedet kan gå galt. Og så er det svært at tale ind til fornuften, medmindre man har nogle temmelig gode redskaber med i rygsækken. Et eksempel kan være, at jeg sidder i sofaen inde i stuen, så kan jeg høre døren gå på første salen, og høre min storsøn komme gående hen mod trappen. Jeg kigger op mod trappen, jeg kan se, at han kommer gående ned ad trappen, og tanken kommer til mig, hvor jeg tænker, hvad nu hvis han falder? Hvad nu hvis han brækker benet? Hvad nu hvis han brækker lårbenet? Hvad nu hvis det er et åbent lårbensbrud? Og han er allerede ude i køkkenet og i gang med at smøre sig en mad. Det er groft karikerede reaktionsmønstre, men alligevel så må vi sande, at i den højt begavedes verden, så er det her også en virkelighed. For mig og for alle os i instituttet, der handler det om at skabe en ny virkelighed for højt begavede børn, unge og voksne. En virkelighed, hvor skævheden også hyldes. Hvor det er okay ikke at følge mængden, men at gå egne veje, dog stadig med det her i mente, at det skal være for at bidrage og ikke for at obstruere. Med begavelsen følger et enormt ansvar. Som højt begavet er man ikke mere værd end andre. Summa summarum er jo, at vi har et sværd, en kniv, om man vil. Og det vigtige det er, at de voksne de er nysgerrige på at lære børnene, hvordan det her sværd bør betjenes. Det er alle de voksne, som har ansvaret for denne her nysgerrighed. Forældrene, lærerne og politikerne. Gifted Institut er et videnscenter, der beskæftiger sig med trivsel og intelligens fra små til store størrelser. Vi har en større flok af fagpersoner og frivillige tilknyttet, og de dækker alle mulige områder, lige fra uddannelse til af fagpersonale og uddannelse af højt begavet fra 6 år og op efter. Der er en bred palette af test af børn, unge og voksne, og så er der også terapisamtaler. Og foruden det, så har vi også workshops og foredrag, forskningsprojekter, og ikke mindst så har vi også camps for højt begavede børn og unge fra 10 år og op efter.
Så på den måde kan man sige, at instituttet faktisk spænder ganske vidt. Vi har også forskellige faggrupper tilknyttet. Fysioterapeuter, psykologer, jobkonsulenter, talepædagoger, overlæger med speciale lige fra psykiatrien til somatikken. Og sådan kan jeg jo blive ved. Summa summarum er, at instituttet er ikke personafhængigt, men fagligt velfunderet. Og vi synes selv, at vi er umådeligt dygtige til at vidensdele og videreudvikle, udfordre og uddanne hinanden på kryds og tværs og hele rækken rundt. I forhold til forskningen og empiriindsamlingerne, så må vi så sande, at frekvensen af børn, unge og voksne, der kommer igennem instituttet, gør, at vi kan levere empiri med temmelig høj hest. Og det giver god mening, når der skal afprøves forskellige testredskaber og andet inden for en kortere tidsramme. Vi er altid lydhøre over for henvendelser, fordi vi faktisk tilstræber at holde os selv og vores omgivelser til ilden, for dermed at nære den her nysgerrighed så hensigtsmæssigt og så indsigtsfuldt som overhovedet muligt. Vi ønsker at skabe en virkelighed, en ny virkelighed for de højt begavede, og vi er forpligtet til, at det bliver en realitet. Astrid Lindgren, hun sagde, at præstationer hos børn, de kan ikke bankes ud af dem. De skal klappes frem. Tusind tak, fordi I lyttede med.